Som det er fremgået af en artikel på fjordbold.dk, er FC Fjordbold 2 rykket en række op, selvom de ikke klarede den sidste forhindring. Du skal her sidst i filmen se ting fra den, troede vi, afgørende kamp mellem SBV 09 og FC Fjordbold 2. Det fremgår blandt andet her, at SBV 09, hvis anden hold det altså også var, stillede op med mange af deres spillere fra deres hold 1. SBV 09's første holdspillere var alle spillet fri, og det menes, at ud af de 7 mand på deres hold 2, var der 6 fra første holdet. Lovlig altså i første omgang, da de var spillet fri. Men der er en regel i turneringsreglementet, som siger, at hvis en klub sætter højere placerede spillere ned på et lavere liggende hold, for på en unfair måde at vinde deres kamp, kan unionen gribe ind. Det har DBU Sjællands disciplinærudvalg altså gjort, og har ment, at der var tale om unfair favorisering af anden holdet. På bekostning af FC Fjordbold 2 altså. Den oprindelige kendelse er stadfæstet. FC Fjordbold får pointene, vinder dermed rækken og rykker op i DBU Futsal Øst, den næst øverste række inden for futsal. Om lidt skal du også se eller gense fra den famøse kamp. Her har vi også lidt med om jeres pris IK. De har nemlig i vinter også spillet i DBU Sjællands bedste futsalrække, Sjællandsserien, og sluttede på en flot tredje plads. Men her filmen, primært for kampen mellem FC Fjordbold 2 og SBV 09-2. Lørdag den 25. var her på egnen nok mest koncentreret om Møllegårdhallen i Jægerspris, hvor der blandt andet skulle være afgørende kampe i futsal Sjællandsserien. FC Fjordbold i kamp mod SBV 09 og Jægerspris IK mod Liria. Sidstnævnte kamp kunne afgøre, hvem der skulle rykke ud af Sjællands bedste futsalrække, men Liria kunne ikke samle mandskab og måtte melde fra kort før kampstart. Så JIK fik pointene, og det var jo dejligt. Jo, men det er det helt sikkert også. Altså for stilling, man kan sige, vi ville jo hellere have spillet nede på banen og så have afgjort det der i stedet for, kan man sige. Klart. Nu sker der det for JIKs vedkommende, at der mangler en kamp. Og så gælder det ellers om at blive i rækken. Ja, altså vi mangler kampen mod Bagsvær her den 12. marts. Men hvad jeg lige kan regne ud, fordi Bagsvær også er meldt op til den runde, der i dag, så ligner det, at vi bliver i Sjællandsserien, uanset resultatet af den sidste kamp. Men det er klart, at vi træner selvfølgelig fortsat, og så har vi lige en enkelt udendørs træningskamp imellem os. Fordi det nærmer sig også den tid, hvor vi skal i gang med det selvfølgelig. Ja, for den tredje berammede kamp blev heller ikke til noget. Men FC Fjordbolds anden kamp mod SBV 09 var der ingen ændringer på, bortset fra, at den måtte afvente et futsalbørnestævne og kom en halv snes minutter for sent i gang. Situationen før kampen var den, at FC Fjordbold skulle vinde for at rykke op. Der er nemlig kun én oprykker fra Sjællandsserien til DBU Futsal Øst. De spillede så i dagens anledning i deres udebanetrøjer, som er Bordeaux. Men hvis modstanderne her denne lørdag eftermiddag, SBV 09, vandt kampen, var det dem, der tog kejlerne og rykkede op. De havde på forhånd sikret sig en god udgangsposition, for de havde taget adskillige førsteholdsspillere med her på deres hold 2, selvom deres første hold også skulle spille her denne lørdag langt senere og mod FC Fjordbold 1. Så det kunne ikke være mere spændende, og for en sikkerheds skyld havde man sat Lars Meyer og Claus Jessing til at dømme. De kender spillet fra utallige futsalkampe og hallen fra tidligere lejligheder. Vi skulle lige hilse på hinanden, som det så hør og bør. Og så var det ellers i gang. Det var SBV, som lige fra starten var de tone angivende, i den forstand, at de startede henholdende og afventende og havde bolden hele tiden.
Men FC Fjordbold fik fat i den runde kugle, og så... SBV havde en hjemmebane, og nævnes først her, og i det efterfølgende, og de kom sekundet efter FCF-scoringen af Syvende. De lysorange skulle i almindelighed vise sig at være et godt spillende hold. FC Fjordbold var på ingen måde passive og afventende. Men da SBV nu lige kom på 3-1 med 7 minutter tilbage af første halvleg, var det altså ligesom om, at den kamp var afgjort. Selvom FC Fjordbold kæmpede sig til et par store muligheder her til sidst i halvlegen. Det vil være synd at påstå, at der skete de store, sindsoprivende ting her i starten af anden halvleg. Begge hold fik dog et par chancer. Så vi måtte ty til gode gamle Lars Gasberg for ikke at falde helt hen. SPV fortsatte med at spille godt. Der var ikke mere end halvanden minut tilbage, så alle havde indrettet sig. SBV 09 rykker op, efter at FC Fjordbold har ligget i spidsen hele turneringen igennem. Men det må affinde sig med at vente et års tid med at lade champagnepropperne springe i den anledning. Men spillerne på SBV gjorde håndværket færdigt og kørte den hjem til sidst. Tillykke til dem. Så stillingen før sidste runde, som FC Fjordbold har spillet, er den her. This is a preview file. For example use only.